det periodiske system kan vi finde alle de atomer og kendte grundstoffer, der findes. Det som alting er bygget op af. Jeg har taget det med her, så det bliver lidt mere overskueligt. Systemet det er bygget op af henholdsvis perioder og hovedgrupper. Vi har hovedgrupperne 1 til 8, som starter her ved H, som er hydrogen, og slutter ved helium, som er en ædelgas. Hovedgrupperne afgøres af, hvor mange elektroner grundstoffet har i sin yderste skal. Det vil altså sige, at hovedgruppe 1 har 1 elektron i yderste skal, hovedgruppe 2 har 2, hovedgruppe 3 har 3, osv. op til de 8. Sidste hovedgruppe har altså 8 elektroner i yderste skal og opfylder derved oktetreglen, som sørger for, at gasserne er elektronstabile. Vi har dog helium som en afvigelse. Den består af 2 protoner og 2 elektroner. Der er en regel, som siger, at der kun kan være 2 elektroner i første skal. Det betyder, at helium har fyldt sin skal op, og derved så reagerer den på samme måde som alle de andre ædelgasser, som ligger i hovedgruppe 8. Den opfylder det, der hedder doublet-reglen. Udover vores hovedgrupper, så har vi også nogle undergrupper, og det er dem, som ligger hernede. De skal aflæses på en lidt anderledes måde. Her ligger grundstof 52 og 72 ved siden af hinanden. Men det er her, at vores ekstra undergruppe, som er hævet ud her, spiller ind. Man aflæser altså helt normalt til grundstof 56. Herefter går man ned og læser første linje i den ekstra undergruppe ind til nummer 71. Så går vi tilbage og læser fra 72 til 89. Efter 89 skal næste linje af den ekstra undergruppe aflæses, og derefter kan vi gå tilbage igen og læse systemet normalt. Perioderne de skal aflæses vandret. De afgøres af, hvor mange antal skaller det her grundstof har. Så det betyder altså, at periode 1 de har 1 skal, periode 2 har 2 skaller, og så videre hele vejen ned. Perioderne de navngives K, L, M, N, O, P og Q. Det periodiske system adskilles også af en metaltrappe set til højre. Den sætter en grænse mellem alle metallerne, som befinder sig mod venstre, og ikke metallerne til højre. Der findes dog en afvigelse med de her metaltrapper, og det er faktisk hydrogen, som ikke er et metal. De grundstoffer, som ligger nær den her metaltrappe, som ligger herover, de kaldes halvmetaller, fordi de har nogle af de metalliske egenskaber, og der er nogle andre, som de mangler. Hvis vi nu går ind og ser nærmere på et stof, f.eks. hydrogen, eller bedre kendt som brint, kan vi se, at det øverst har et nummer. Dette er atomnummeret og fortæller, hvor mange protoner grundstoffet har i sin kerne. Da alle stofferne i det periodiske system er neutrale, vil de have lige mange elektroner og protoner. Systemet siger ikke noget direkte om, hvor mange neutroner de her grundstoffer har, da de kan befinde sig i forskellige isotopformer og være radioaktive. Nedenunder grundstofnavnet, som i dette tilfælde er hydrogen, står atommassen, som er målt i unit. Dette fortæller os både, hvor mange unit stoffet vejer, men også hvor mange gram der skal til for at opfylde 1 mol. Det betyder altså, at der skal ca. 1 gram hydrogen til at opfylde 1 mol. Jeg vil nu tage fat i lithium, som ligger i hovedgruppe 1 og periode 2. Øverst til højre står antal elektroner i de forskellige skaller. Lithium ligger i periode 2, det vil sige, at det har 2 skaller. Og vi kan her se, at det i første skal har 2 elektroner, og i anden skal har grundstoffet 1 elektron. Dette hænger også sammen med, at det står i hovedgruppe 1, som alle har 1 elektron i yderste skal. Bogstaverne til hvert enkelt grundstof er også markeret med forskellige farver, som afgør, hvilken form det befinder sig i. Dette ses i den boks, som jeg har markeret med gul. Altså, at de bogstaver, som er markeret med sort, grundstoffer, som er i fast form, dem med grøn er flydende form, og røde er gasarter. Hvis vi nu går tilbage og ser på de her hovedgrupper, så fortalte de os som sagt, hvor mange elektroner grundstoffet havde i yderste skal. Antallet af elektroner i yderste skal, det kan fortælle os noget om, hvorvidt de her grundstoffer gerne vil modtage eller afgive elektroner, når de går på ionform.
alle grundstoffer de vil jo rigtig gerne opfylde oktetreglen. For at kunne det, bliver de nødt til enten at afgive eller modtage elektroner. Hvis grundstoffet det ligger over hovedgruppe 4, så vil det rigtig gerne modtage elektroner. Ligeså vil grundstoffer under hovedgruppe 4 rigtig gerne afgive de her elektroner. Hvis et grundstof modtager en elektron, så vil det blive negativt ladet, fordi der er overskud af elektroner. Hvis det derimod afgiver et elektron, så vil det jo blive positivt ladet, fordi der er overskud af protoner. Hovedgruppe 4, de er ikke særlig reaktionsvillige. Og det kommer an på omstændighederne, om de har lyst til at danne den her ionforbindelse, som det hedder. Et eksempel på en ionforbindelse kunne for eksempel være, hvis vi tager grundstoffet klor. Det ligger i hovedgruppe 7 og er derfor utrolig reaktionsvilligt. Klors mål er at ligne den nærmeste ædelgas, som er argon. For at kunne ligne argon mangler klor 1 elektron, og det kan den for eksempel få fra grundstoffet natrium. Når disse to grundstoffer går sammen, mister natrium et elektron og bliver til Na+. Klor modtager et elektron og bliver derfor negativt ladet, altså Cl-. Denne ionforbindelse er i daglig tale kendt som køkkensalt. Grundstoffer de kan også opnå den her oktetregel via kovalente bindinger. Det betyder, at de deler deres elektroner. Lige om lidt vil jeg sætte et eksempel ind af carbon, som er gået sammen med 4 hydrogenatomer, og derfor opnår de 8 elektroner i yderste skel. Her kan vi se et eksempel af carbon, som er gået sammen med 4 hydrogenatomer. Carbon ligger i hovedgruppe 4 og har derfor 4 elektroner i yderste skel. Det betyder, at den mangler 4. Hydrogen har 1 elektron i yderste skal, og derfor er carbon gået sammen med 4 hydrogenatomer for at få de sidste 4 elektroner, den mangler for at opfylde oktetreglen. På den måde deler de altså deres elektroner. Det her, det var altså kort fortalt det periodiske system. Tak fordi du lyttede med.